Vi vil gerne vise jer, hvordan vi kan bruge Majmo Mindeleg til at spille til teselskab hos kejseren. Vi har taget nogle af brikkerne ud i sæt, og det ene halvdel af sættet har vi lagt ud på banen, og den anden sæt har vi her på hånden. Vi lader Hampus starte, og så siger du: da jeg var til teselskab hos kejseren, der fik jeg en abe, og den gjorde sådan her. Sådan. Så går vi herover. Fille trækker. Så siger du: da vi var til teselskab hos kejseren, der fik vi først en abe. Og fik vi en kat, og den gjorde sådan her.